hej. Formålet med den video, som I nu skal til at se, er at give jer et indblik i min hverdag, som den har været de sidste 3 måneder under mine forberedelser til DM i Classic Bodybuilding 2014. Jeg stiller op i den højde, der hedder under 1,80, er 175,4 cm høj, og det vil sige, at min maksvægt, når jeg skal veje ind om fredagen, er 81,4 kg. God fornøjelse. Godmorgen. Klokken er 5:35. Jeg har været i gang i 10 minutter. Stod op 7:05. Cardioen var 5 kvarter. Efter den træner jeg 4 sæt leg. Supersættet med 4 sæt mave belastning. 4x20. Det er den første ting på dagen. En lang dag. Det er en fredag i dag. Og det bliver en god dag. Så er jeg lige ved at være færdig på stepperen her. Det tager 35 minutter. Pulsen den ligger mellem 120 og 130, såkaldt fedtforbrændingszone. Slow steady. Jeg forsøger at følge musikkens slag. Næste maskine er løbebåndet, hvor jeg tager et par håndvægt med, går op ad bakke. Fart på 5,7 km/t. Der er lidt interval med, fordi jeg tager håndvægtene i hænderne i 3 minutter, og ligger dem i 1. Så pulsen veksler mellem 120 og 130. Så får jeg mig lige en lille pause, mens jeg får fat i håndvægtene, får tørret maskinen af. Den første den bliver meget våd. I dag der tager jeg 4 kilo. Jeg skal finde lidt løbebånd nu. Setup på løbebåndet. Jeg kan lige prøve at lure her. Og med hensyn til vandet, så har jeg en halv skub extend i cirka 650 ml. Tager en tår hver 8. 10. minut. I dag har jeg valgt at skifte maskinen til skøjtemaskinen efter 20 minutter, simpelthen for afviklingens skyld. Så er det den her underlige maskine. Meget sjov, anderledes bevægelse. De sidste 30 sekunder af kredsløbstræningen ynder jeg at lave en all-out sprint med høj belastning. På den måde der får man det, der hedder EPOC. EPOC. Den kan I lige google lidt på. Legtræningen bliver udført som okklusionstræning. 30% er 1 RM. 30 rep første sæt, 15. Okklusionen gør, at jeg kan udføre træningen 2 gange om dagen, uden at overbelaste nervesystemet. 6:54. Jeg er færdig med træningen. Jeg skal skynde mig hjem og i bad. Have noget at spise. Og så skal jeg pakke taske, så jeg kan komme i skole. Jeg skal helst hjem fra 7:40 på grund af trafikken. Jeg vejer mig hver dag efter cardio, efter toiletbesøg. Vejer mig også om aftenen, så jeg kan følge en udvikling meget nøje. Og lad os se, hvad der står på i dag. Jeg er 3 uger ude. Og det er en ny rekord. 82,3.
Det er fantastisk. Rigtig godt. Så er der lige lidt kosttilskud. Æg, hvide, 4 hele æg, 3 hvide, en gulerod, og pølerne vi kan. Med hensyn til indvejningen, så er min maksvægt 81,4 kilo. På grund af min højde, som er 1,75,4. Den står i licensbogen fra 2012. Lige et lille udsnit af de ting, der skal til for at klare dagen i skolen. Jeg kan gå ned på udstyr. Medbringer selv lige en lille blender. Klokken er 7:34. Sidder i bilen og er klar til at køre i skole. Jeg hører Guardians of the Galaxy Awesome Volume Mix 1 fra filmen. Det er også en rimelig awesome. Jeg skal have min søn senere i dag, og det glæder jeg mig også lidt til. Men jeg skal aflevere en skriftlig opgave, den første i skolen i dag, og den skal lige printes, inden at vi møder. Så jeg har lidt travlt. Med hensyn til diæt, så hver anden dag kører jeg fedtfri dag, det vil sige kun protein og nogle grøntsager. Det svarer til små 1200 kalorier. De andre dage kører jeg halv protein, halv fedt og trace carbs på omkring 2100 kalorier. Det er hårdt på de fedtfrie dage. Så er klokken 8:15 til en proteinshake. En lille medbragt blender. Hej igen. Jeg havde en aftale klokken 15 med min kiropraktor heroppe i Back to Basic. Og det tog en lille times tid, efter han havde sat nål i mig. Så er jeg gået i gang med at træne ryg. Og jeg er ved 3. øvelse. Lige nu er det dumbbell rows. Vores håndvægt er kun på 64 kilo, så jeg må nøjes med det. Efter rygtræningen, så skal jeg have 45 minutters cardio, og så er jeg færdig med dagens træning. Inden jeg tog op at træne, så fik jeg en proteinshake og med peanut butter til. Det er jo guld. Så blev jeg færdig med rygtræningen. Det gik fint. Dumbbell rows sidste sæt, 16 rep med 64. Fuldstændig depleted, det er jo godt nok. Så står der cardio på programmet. Det bliver 15 minutter på stepperen, forholdsvis høj intensitet, og 30 minutter på crosseren. Så skulle jeg gerne hjem og have noget at spise. Det trænger jeg til. Så blev jeg færdig med cardio. Skynder mig at bade, så jeg kan komme over og hente min søn, så vi kan hilse på ham. Så fik jeg spist. Det var 170 gram laks og grøntsager ad libitum og lidt blomkål. Og jeg fik hentet Daniel. Ham kan I lige sige hej til her. Klokken er 6:15. Det er lidt sent for mig. Normalt vil jeg gerne spise inden 6, men det kunne ikke lade sig gøre i dag med den kiropraktor-aftale, jeg havde. Så blev klokken 9, og jeg skal have mit sidste måltid for i dag. 4 hele æg, scrambled med en lille smule blomkål. Og så poserer jeg nok lidt bagefter, selvom jeg er temmelig træt. Jeg har set lidt tennis, Wozniacki, semifinale, Mopeng, fører første sæt. Det er godt nok. Det kan jeg godt lide. Klokken er 22:50.
Det er nærmest et par timer senere, end jeg plejer at gå i seng. Men i morgen skal jeg først op 6:20. Så jeg er klar til cardio klokken 6. Det er faktisk alt for den her gang. Det har været en lang dag, så godnat.